is a phenomenon. What a performance from this Dutch darting juggernaut. Simply sensational! Every bit about his game is superb. Magnificent Michael Van Gerwen! Det er ren topkamp, vi nu får lov til at nyde her i Exeter. Michael van Gerwen mod den etteren før runden startede her. Peter Wright, som endnu ikke har tabt en kamp. Nu kommer han altså også op imod verdensetteren van Gerwen. Ja, det bliver rigtig spændende, det her. Ikke fordi, selve kampen, men der er en kamp i kampen også mellem de to her. De to er altid gode for at kunne fyre nogle forskellige ord af imod hinanden. Peter Wright siger tit, Van Gerwen tror, han er nummer et. Og Van Gerwen siger, det er han jo, det er han jo også, han ligger nummer et. Men de har nogle ordspil imod hinanden, og der er sådan, selvom der er venskab, også lidt sådan lidt kamp uden for banen mellem de to her. Så det bliver spændende at se den her kamp. Selv i historiebøgerne for en uge siden, da han slog rekorden for det højeste gennemsnit i en tv-kamp. 123,4 point fik han mod Michael Smith i Aberdeen i snit. Fuldstændig uhørt. En rekord, som altså står lige nu i bøgerne. Ja. Spørgsmålet er, om han har noget magisk i hjernet til os i aften. Ja, han kunne give os en idræt, og så lever han da lidt op til det. Det bliver svært at slå gennemsnittet, selvom han kunne have slået det med noget højere. Hvis han havde lukket den der dobbelt 18 i sidste uge, så havde han altså sluttet på 136, eller var det 133? 136 tror jeg, han var sluttet på. Men 123,40, altså ny rekord for en tv-turnering. Og helt vildt og spændende at se, hvad han kan drive det her til, Van Gerwen, om han kan endnu hive en eller anden form for rekord ud af historiebøgerne og sætte sig på side 1 her. Det er spændende at se, men det er jo selvfølgelig ikke noget, vi skal forvente. Der kommer hver eneste uge, men altså, man kan godt forvente, at det er fra ham, det kommer, hvis der kommer noget. Han er virkelig flyvende, PT. Og er også i den forbindelse er jo meget opsat på at nå det her, den her topform, også op til weekenden, da han har et UK Open, så han skal forsvare. Han vandt jo UK Open sidste år, og det starter jo så i morgen. Så en god gang træning
udover at man lige kan sætte et point på kontoen her i aften. Peter Wright med udlæg. Bliver spændende at se nu. Godt udlæg. Ja, rigtig godt udlæg. 96. Og han har altså om nogen været stabil i år, Peter Wright. Også selvom der har været nogle kampe, hvor man kan sige, at han har været lidt heldig. Han var i den grad heldig mod Van Barneveld. Men det var jo altså, fordi Barneveld ikke tog chancerne. Men havde han gjort det, så havde Peter Wright altså tabt der. Og det var heller ikke nogen skøn kamp mod Robert Thornton i sidste uge. Men han får altså kørt pointene ind på kontoen. 60. Ikke nogen prangende start her for Mighty Mike. Ser rimelig godt ud her for Peter Wright i hvert fald. Det kunne være spændende at se, om han stadigvæk er ubesejret efter den kamp. Det kunne altså være sjovt for udviklingen af denne her turnering. Super spillet af Peter Wright her. Det var lige præcis det, han havde drømt om op til den her kamp, Peter Wright. Rigtig god start. Kom godt fra start, det er vigtigt, ja. Men han ligner ikke en, der er ved at gå til hovedbrud. Fantastisk. Super spillet. Og er absolut klar og tændt på den her opgave, Peter Wright, kan man se. Meget fokuseret. Også flot spillende. Han får ikke kommet tilbage. Ja, det er det. Har de der to tripler med? Den får Van Gerwen også med nu. Ja, ja, så er hollænderen også i gang. Ja, men han kan lægge godt pres på her, Peter Wright. En mere. Åh, det er tæt på. Ja, super lukket. Næsten i en bevægelse, det hele, det kører, når han er i den rytme, Van Gerwen. Han ser stærk ud i aften, Peter Wright. Ja, det gør han. Han ser rigtig godt kørende ud. Hvad det gør? Ja, nu kommer han så. Altså nu kommer også. Han. Og hør opbakningen i salen. Ja. 131. Altid god opbakning til en hollænder i England. Prøv at se et snit også. Ja, godt nok kun tredje læg, vi er i gang med, men de har altså lagt godt for land begge to. Ja, de er deropad. 60. Og han fortsætter fint nu, Gerwen. Ser ud som et brud her nu i tredje læg. Ui, det var den forkerte side af vejeren. De... Ja, super. Sådan. Ja, så er han altså helt tilbage. Van Gerwen. Og har nu udlægget 2-1 til verdensætteren. 150.
100. Oj. Ja, det går ud over snittet. Men Ja, det er pænt opad. Tror jeg skidt med snittet. Han vil hellere have pointene. Ja, selvfølgelig. I aften. Ja, sådan, Peter Wright. Så er godt tilbage. Van Gerwen får lagt pres på. Men måske det ikke er nok. Ja, uheldigt her. 109. Men 100 tilbage for Gerwen. Ja, en mere. Sådan. Nej. Ja, det er super. Altså, virkelig godt kørende Van Gerwen, må man sige. Ja, der var lige plads. Og så kender vi ham. Ja, så kender vi ham lige præcis. Attitude her, og altså virkelig tændt på opgaven. Som altid. 140. Ja. Når først ham her, han rammer zonen, så er der ikke nogen, der får ham ud af den. Ej, det er svært. Man kan kun prøve at følge op, men det er altså svært, når det er maksimum næsten. Ganske udmærket af Peter Wright her. Ja. Ah. Holder også stadig et rigtig, rigtig højt snit. Ja, det er noget andet end Robert Thornton og Gary Andersons kamp før, hvor de 100. Begge to var under 90, da kampen sluttede. 57. Here you require 121. Ja. 50. Nej, hvor er det godt. Super lukning af Peter Wright, og stadigvæk 100% på doblerne, begge to. Det er altså god dart, det her. Og han svarer tilbage lige med det samme. Det vil han ikke sidde på sig. En sikker lukning fra Peter Wright. Det er altså det spil, der har gjort, at han er med helt op i toppen. Ingen tvivl om det. Han har virkelig leveret. Og er også altid med fremme. Oj, tæt på. Ej, han fortsætter, og efter 9 dart står han altså på 36, og kan nu fyre en 10 dart af i det her 6. læg. Ja, det gør han. Ja, men sikke en kamp, vi har gang i. Det er super og velspillet dart. Det er verdenssætteren, der jagter førstepladsen i Premier League lige nu. 57. Ja, og igen ligger han ude med 180 i udlægget. Ja, han vil gerne have den i der. Han gør i hvert fald sit
for at starte flot op på den. Ligger grundstenen 100. til denne her perfekte nidarter. Men lad os nu lige se. Nej, så smutter den igen her. Det er så tæt på. Og så laver han 140 igen. Jamen, så tager han bare en titter, der jo. Ej. Præcis. Altså, jeg ved godt, at vi ikke skal snakke om snit, men ja. Det er svært, ja, når han ligger på de der 120. Ja, det ser jo godt ud, ikke? 140. Men Peter Wright er altså heller ikke helt tosset. Men og prøv at se her. 100. Og nu står han på 81 efter 9. Kan altså lave en 11-darter. Det er altså... Det er høj klasse, det her. 40. Mokley require 81. Trattendart. Super, super lukket her. Der skal man altså stå tidligt op, hvis man skal være med på det her niveau. Han er fra en anden planet, ham der. Det er i hvert fald... Ja, han er fra Holland. Ej, det er flot. Peter Wright med en 180'er. Så lad os se, om vi kan få noget for den side af. 140. Det er 71. Altså 120 i snit. Ja, og nu ser vi lige, hvad der kommer ud af denne her. Stadig mulighed for 11. 12 darter. 10, 11, 10, 13 og 12. Det er altså fantastisk niveau, der bliver spillet på i de tre sidste. Hold da op. Ja, hvor er det dog vildt. For en uge siden, der slog han rekorden for det højeste snit, og han kører bare derudad igen i dag. Ja, det er meget, meget, meget højt niveau. Og Peter Wright har altså på ingen måde spillet dårligt i den kamp her. Nej, nej, overhovedet han ikke. Han er virkelig også med, men han har simpelthen ikke, det kan vi se på statistikken over 60. Doblerne. De har lukket 100% på doblerne. Peter Wright har altså bare kun haft de to muligheder. 100. Som han har lukket her. Ellers har Van Gerwen taget sig af det. Ja, det var lige præcis ikke nok til at komme på lukning. Han er altså på lukning, den højeste af slagsen. 60. Mugley requires 64. Nu kan han spille sig op på førstepladsen, Van Gerwen. 64. 42, og så... Ja, så var den der. Så er den der. 7-2. Han er tilbage øverst i tabellen. Michael Van Gerwen, der bare fortsætter på det her fuldstændig uhørte høje niveau. Han er et monster, ham her. Verdensætteren slår til, og første mand til at besejre Peter Wright i turneringen. Michael Van Gerwen tilbage som nummer 1. Vi mangler stadig en kamp i aften. Michael Smith mod Raymond van Barneveld.
Det er lige om lidt. From a different planet. 7-2 to the Dutchman.